Jorden. Vores planet. Vores natur. Vores fælles hjem. Vores ansvar. Forestil dig en verden, hvor der ikke længere er sne på bjergene, fordi det er blevet for varmt. Forestil dig en verden med visne træer, udtørrede søer. Og så forestil dig et Danmark, som der blev til en del af havbunden, fordi at vandstanden er steget. Måske har du ikke råd til solcelleanlægger eller vindmøller. Det forstår jeg godt. Men du kan alligevel gøre en forskel. At tage kortere bade eller slukke lyset. Forandringerne skal starte i det små. Men der er altså grund til bekymring. Vi står over for et gigantisk problem, og det bliver kun værre. Så vi bliver nødt til at stå sammen, hvis vi skal gøre noget ved det her.